man skal tage et billede af sin skærm på sin Chromebook, så kan man tage billedet af hele skærmen ved at holde Control, som jeg hernede, hvor jeg peger nu, nede, samtidig med, at man klikker på den her op, så jeg trykker her og trykker her, og så tager den et billede af skærmen. Så kommer den op med sådan et billede, og nu har den taget et billede af hele skærmen, så man kan kopiere til udskriftholder. Hvis man ønsker at tage et billede af en del af skærmen, så holder man Control nede med tommelfingeren, så trykker man her på Shift, den der pil op-tast, og så trykker man herop på den her op igen. Sådan der. Så bliver musen her til sigtekornet, det bliver sådan et bløde at kigge på. Trækker jeg med venstre musetast ud over den her kaktus, og i det øjeblik, jeg giver slip, så tager den billedet. Nu har den taget billedet. Så ser jeg kopier til udskriftholder her. Sådan der. Så går jeg over i mit dokument, som jeg har gjort klar til formålet, og trykker Ctrl plus V. Sådan der. Og så har man indsat billedet. Hvis man skal indsætte et billede fra sit webcam, gør det på følgende måde. Man trykker indsæt, går man ned i billedet, og så går man ned og vælger kamera. Og der kan komme en pop-up oplysning op om, at man skal aktivere kameraet. Siger man bare tillad. Så går vi ned her, og så trykker vi her. Klik. Sådan der. Og så har jeg hernede mulighed for at sige indsæt. Når jeg gør det, så hopper billedet ind, og så har jeg sat et billede fra mit kamera ind i dokumentet.